Bum der. Hvad skal jeg med den? Nå jo. Vi skal til vores andet rekordforsøg her direkte i studiet. Og der skynder mig så at sige velkommen til Henrik Ægidius fra Guinness Rekordbog i Danmark i første omgang. Du er som kontrollant i dag, og vi skal i gang med forsøget. Det er Peter Jepsen, og det handler om den her. Kan du kort beskrive, hvad det drejer sig om? Ja, det forsøg, jeg vil lave, det er, hvor jeg forsøget, selve forsøget hedder niteglow. Og det vil sige, at man kaster frisbeen op på neglen, og så roterer den på fingeren. Og så skal jeg så prøve at holde den så lang tid som overhovedet muligt. Og så sætter jeg også kunstig negle på fingeren, for at kunne gøre det nemmere for at nedsætte friktionen. Er det nogen, du har lånt af din kæreste, de der kunstige negle? Nej, det bruger jeg altid selv. Okay, nu ved jeg, man kan stå med sådan en her på stranden om sommeren også, og der kan man lave alle mulige kunstarter. Kan du prøve at vise lidt af det også? Jeg prøver at vise lidt, fordi det er en rigtig. Når man først har den op på fingeren, så kan man også begynde at lave nogle godt ting her. Giv den hånd forløbig. Nu er det sådan med rekordforsøg, at der skal være kontrollanter på. Og der har vi så først og fremmest Henrik Ægidius fra Rekordbogen i Danmark. Og så har vi din helt egen personlige kontrollør, Vicky. Velkommen til dig. Tak. Jeg vil sige, at det er mere repræsenterende Frisbee-forbundet i Danmark. Okay. Velkommen. Anyway. Og den tredje kontrollant, det er Tina, som er med på et stopur her. Og denne her, den duer ikke rigtig til det rekordforsøg. Jeg kunne godt bruge, men jeg har min specielle med her, som jeg har brugt før, da jeg har lavet et forsøg. Okay. Inden vi går i gang, så skal jeg også lige fortælle, at Peter har den eksisterende rekord. Og den er på 130,6 sekunder. Det er rigtigt. Sådan cirka svarende til 2 minutter og 10,5 sekund, hvis ikke jeg tager meget fejl. Ja. Og det drejer sig om nu, det er altså at få den op i rotation. Og for det øjeblik, at frisbeen hviler på hans fingernegl, så tæller tiden. Er vi klar? Ja, klar. Og vi prøver at fortælle hver gang, vi har nået 30 sekunder. Det gælder om at holde fingeren lige på midten. Det ser jo lejende lidt ud. Et minut. Men jeg tror ikke, det er noget, I skal prøve med tallerkenerne derhjemme. Så skal der være en dyb. Jeg har prøvet med tallerkenerne derhjemme. Det bruger jeg ikke derhjemme mere. Og hvad siger tiden? Halvandet minut. Så mangler vi lidt mere end et halvt minut for at slå rekorden. Ja. I må godt puste lidt. Men ikke for kraft. To minutter nu. Det der bliver svært nu, farten bliver langsommere og langsommere. Nu er det bare om at trække den helt ud. Så røg rekorden. Skal vi ikke klappe og sætte den? Og så er det, jeg skynder mig at sige til overkontrollanten Henrik Ægidius fra Rekordbogen. Hvad bliver den nye rekord? Ja, jeg er ked af det. Jeg skal hjem og rette i spalterne jo. Vi siger 2.17.8, eller retter 137,8. Tillykke.
Torben får vi senere. Tak fordi I kom.